Yeah, that. Ja, hvad er det for noget? Man ser kun hans bagdel. Den anden vej. Hvor tjort. Человек, сова! Okay. Åh, han forsvinder. Så er det Karla så. Ja, Karla, fedt det er. Du får en ordentlig endefuld. Jeg tror, der er klippe forneden. Stop. Karla, nu får du sne på maven. Kan du komme helt op, Kai? Det var ikke så god at se. Bravo!
Carla, rigtig klog. Er du okay, Kai?